Hej, jeg hedder Morten. Jeg er på lageret i forsendelsesafdelingen. Jeg har været her siden den 6. oktober 97, da jeg startede i lager. Jeg har haft mange forskellige arbejdsopgaver i de mange år. Da jeg havde været her i 7 år, tror jeg, der blev jeg valgt som arbejdsmiljørepræsentant. Der var nogle kollegaer, der syntes, at jeg virkede som en fornuftig fyr på det område. Det var jeg egentlig meget stolt af. Så det har jeg fungeret som, samtidig med, at jeg har passet mine arbejdsopgaver med at pakke pumper. Og jeg har læsset container og mange andre ting. Og på et tidspunkt så gik det fra at være arbejdsmiljørepræsentant til, at jeg nu er blevet en tillidsrepræsentant og nyder endnu mere mine kollegaers tillid. Det er mig, der forhandler deres løn, og det er mig, der kæmper de sager, hvor der kommer problemer. Når ikke jeg arbejder som tillidsmand, så arbejder jeg som ham, der læser container og hjælper med at køre vores helt store truk. Jeg har også hjulpet marketingsafdelingen med at tage ud og sætte messer op. Og når ikke det sker, så har jeg mine opgaver hernede på lageret, hvor jeg pakker pumper som den, der står bag ved mig. Som udgangspunkt så håndterer jeg alle de store pumper. Alt det, der vejer over, skal vi sige, 300 kilo. Fordi at de andre, de vil egentlig gerne lave reservedele og sådan nogle ting. Vi er mange kollegaer. Jeg tror, vi er 30-40 mand på lageret. Og der er en omgangstone, der gør, at vi griner, og vi er glade, når vi kommer på arbejde. Og vi er faktisk også glade, når vi går hjem. Det er det handler om i sidste ende. Fordi vi har et sammenhold, og det gør jo, at jeg har lyst til at møde på arbejde hver dag. Og gøre en indsats for mine kollegaer. Og i sidste ende, så gør jeg også en indsats for virksomheden, men det er faktisk ikke så vigtigt som det at være sammen med mine kollegaer og have en god dag i løbet af sådan en arbejdsliv. Så skal man jo helst gerne grine bare en lille smule. Ja, så derfor så håber jeg selvfølgelig, at du har lyst til at blive min kollega en dag. Det kunne være rigtig hyggeligt.